Det er fredag, og vi har haft en rigtig, rigtig spændende og lærerig uge her på Valorama, hvor vi har udviklet en masse tilbud, som snart kommer ud til jer. Ja, her i redigeringsgangen har vi knoklet på de tre store projekter den her uge her, men vi er ved at være klar her til at gå på weekend, og så er vi jo så klar til nye projekter på redigeringsgangen i næste uge. Det har været en travl uge her på Valorama på World Trade Center i Ballerup. Det her er et spændende hus, 130 virksomheder, der sker altid noget.